Jeg har hørt, at julemanden engang har spist så meget hvidløg, at da han kom ud med gaver, så var der ikke nogen, der ville lukke ham ind. Nå, men nu er der altså tid til en dejlig julehistorie. Ja, så er det jo blevet den 16. december. Hold da op, nu er det kun 8 dage tilbage til juleaften. Det er skønt, ja ja. Men her den 16. december, der bliver man nødt til at have en dejlig, fantastisk, sød julehistorie. Og den kommer her. Der var engang en lille nissemand, som havde en kæmpe, lang kælk under armen. Ja, han var så glad for sin kælk. Og ja, den var nypudset, og den var fin, og det var jo december måned, han brugte den faktisk rimelig meget. Fordi der var jo lidt sne her i december måned, så han kunne jo rigtig kælke. Men han synes, det var lidt ensomt. Bare altid skulle kælke alene. Så han tænkte, hvordan kan jeg sprede noget glæde? Jo, jeg går da ind til alle naboerne, der har børn. Og så spørger jeg dem, om de har lyst til at komme med ud og kælke sammen med mig. Ja. Så han gik rundt fra dør til dør og spurgte, har I nogle børn, som har lyst til at komme ud og have det sjovt sammen med mig på min kælk? Ja, jeg har lige et par stykker her, og jeg har en, der er helt umulig her, og ham her, han er sur, sagde den ene nabo, og han er rigtig træt af det hele, og hvis han kunne blive lidt glad, så ville det være dejligt. Nå, jamen, kom ud med alle børnene, og så stemte de sig sammen, og der var nogen, der var sure og tvær, fordi at, jamen, sådan er det mange gange med sådan nogle helt unge børn, altså nogle teenager og sådan noget, de bliver lidt sure over nogle små ting. Fordi de er jo i den alder, hvor de, alting de irriterer dem lidt. Men da de så ligesom kom ud til en lille nissemand, og de kom afsted hen til en kæmpe bakke, hvor der var masser af sne, og de alle sammen satte sig på den her kæmpe lange kælk, som han havde, og de fløj ned ad bakken, så kom smilet frem, og de grinede alle sammen, og de hyggede sig, og de havde det rigtig sjovt, for nu blev det lige pludselig en dejlig 16. december. Og nissemanden, han gjorde dem faktisk glade alle sammen, selv dem, der var sure og tvære, og ikke syntes, at det var så sjovt, fordi det ikke lige gik efter den måde, som de ville have det derhjemme. Så da de så kom tilbage til deres forældre, alle de her børn, så var de rigtig glade, og forældrene, de sagde til den lille nissemand, tusind tak! Det var dejligt, at du kunne gøre vores børn så glade og give dem en god oplevelse her den 16. december. Ja, så det var den julehistorie. Nå, men nu tror jeg, det er ret vigtigt, fordi jeg er sikker på, at Turbo Tom Trix, han har nogle fantastiske nyheder, så lad os lige stille om til ham. Breaking news her fra Turbo Tom Trix. Jeg har jo holdt øje med julemanden i rigtig, rigtig, rigtig lang tid, ikke? Og jeg kan se, at han ikke helt appelsinfri længere. Det er han ikke. Nej, han er begyndt at drikke appelsinjuice. Og det gør, at han skal tisse rigtig meget. Så det kan faktisk godt være, at der er en del af gaven, der bliver lidt forsinket undervejs. Fordi han sådan skal bruge tid på toilettet. Så det var breaking news. Ja, det kan man bare se. Ja, jamen, her til sidst. Glædelig jul. Der var en gang, at julemanden han kørte galt med sin kane, fordi han slog sådan en ordentlig skid, så han kom ud af kurs. Det er godt nok vildt, må jeg sige. Hold da op!